Vi lavede en fældning i dag af en bæverasp. Det havde held ind mod familiens hus, som er herovre til venstre for mig. Det var lidt kritisk, fordi som man kan kigge hernede, og vi blev faktisk temmelig overrasket, da vi så, at det var så brunt og fyldt med svampeangreb herinde. Fordi at resten af træet så faktisk fint ud. Men da vi er kommet herned og kigger nærmere, kan man se, at der er boret huller ind hele vejen ned her, hele vejen rundt. Simpelthen menneskeskabt med en boremaskine. Og det har så medført råd, og det er faktisk kun det yderste herude, der holder fra, at det falder ned i familiens hus. Så det har været sindssygt farligt at bo ved siden af det her. Og ja, så hold øje med det, om der er nogen, der har, hvis I ser det her, så er det i hvert fald på tide at få gjort noget ved det.